I dagens video der skal det handle om to rigtig gode opslag, når det er, at du strikker strømper. To gode, elastiske, dekorative og smukke, det kan man tale meget om, men de er super elastiske. Og det, du har brug for, når du laver sådan en sok, det er jo, at den kan give sig heroppe i lægen, så den kan sidde godt til på lægen, samtidig med, at den stadigvæk slutter omkring, uden at den laver sådan et indhak på lægen, fordi den enten strammer sig helt vildt ind i, eller at den sidder så løs, at den kommer til at sidde og pose. Og det er jo altså to super, super cool opslag og cool, når du strikker strømper. Det første opslag, jeg viser, det er min absolut favorit, nemlig et dobbelt krydsopslag. Og jeg laver aldrig nogensinde en startlykke herover, for jeg vil altid gerne have, at min opslagslykke, den første, den er magen til den næste, der kommer. Så jeg starter, som jeg gør, men du laver selvfølgelig bare den type opslagslykke, som du vil. Men det, du kan gøre, det er, at du lige tager garnet ned her, så holder du det med langefingeren. Så du holder altså, det er sådan et haleopslag. Long tail hedder det på engelsk. Langhaleopslag, det ved jeg ikke, om man kan kalde det. Det lyder lidt fjollet. Men jeg holder det altså her, og så kører jeg bare ned og holder her med min langefinger. Og det jeg gør her til det her opslag, det er, at jeg skal køre under begge to, ned igennem, over og hen og tilbage. Sådan der. Så har jeg min opslagslykke på plads. Og nu viser jeg opslaget et par gange langsomt. Noget af det, du skal tage højde for, det er mellemrum mellem dine masker. Du skal aldrig slå op på en tykkere pind eller over to pinde. Der, hvor du gør dit opslag mere elastisk og mere løst, det er blandt andet ved mellemrummet mellem maskerne. Og det, jeg gør for at holde et godt mellemrum, det er, at jeg lægger min pegefinger her. Og så kan du se, så laver jeg mit opslag. Og så kører jeg hen, og så strammer jeg altså ikke mere til, end at der er plads her. Man kan selvfølgelig sagtens komme til at gøre det her for løst og bare lave sådan nogle opslag. Og dem kan man heller ikke rigtig bruge. Det er altså vigtigt, at du lige får strammet lidt til, men ikke for meget. Det her, det var et klassisk dobbelt krydsopslag. Og det, det gør, det er, at den laver sådan ligesom en ekstra maske herunder, som om, at man faktisk har strikket første pind. Og det ser sådan set stort set ens ud på ret og vrangsiden. Og når du har dit opslag, her der er bare strikket videre i en rib, så ser det sådan her ud. Det næste opslag, det er et strikket opslag, men ekstra stretchy. Og jeg laver igen en opslagslykke, og her laver jeg faktisk den samme, som jeg gør til dobbelt krydsopslag. Sådan der. Så har jeg den på plads. Og her der behøver du altså ikke en lang hale. Så der kunne jeg godt lige starte forfra. Sådan der. Fordi nu er det jo et strikket opslag, så er det ligegyldigt med halen. Sådan der. Og den første, der strikker jeg bare ind i masken, som om jeg skulle strikke den helt almindelige ret, og strikker. Og så her, så sætter jeg den altså drejet på pinden. Sådan der. Og helt op på pinden, før har masken ikke sin størrelse. Nu har jeg gjort det. Herfra af, så er der altså lidt anderledes, så jeg strikker ind imellem de to masker, trækker igennem, sætter drejet på pinden, og helt op på pinden med dem. Sådan der. Så stikker jeg igen ind imellem den forreste og den næste. Så det er hele tiden imellem den nye og den forrige. Hov, der fik jeg slet ikke garnet med. Den er svær at lave gennem en video, den her. Eller igennem et kamera, for jeg kigger jo ikke på mine hænder, jeg kigger i kameraet. Sådan der. Og så strammer jeg den lidt til. Ikke for meget, det er samme regel gælder her. Og så stikker jeg ind i den igen. Ind imellem de to masker. Trækker dem med igennem.
og sætter på pinden. Får du den lige en langsom. Det man kan se her med det her opslag, det er også, at der kommer ligesom sådan en ekstra række herunder, fordi man har stukket ind imellem to masker. Og det giver altså også noget ekstra elastik. Men igen, det er utrolig vigtigt at lade mellemrummet være der også. For hvis mellemrummet det alligevel nærmest ikke er der, så bliver den ikke lige så elastisk. Og igen, det kan også blive for løst. Det her, det var mine to elastiske opslag til strømper. Skriv en kommentar herunder, hvis du har et ønske til en video, der omhandler noget med at strikke strømper. For jeg er jo i gang med min nye strømpeserie. Og klik over i YouTube-listen, så kan du se alle de andre videoer, jeg allerede har lavet, og se dem, der kommer til. Glem ikke at trykke på den store røde knap, så følger du den her kanal, og der kommer nye videoer hver fredag. De handler alle sammen om strik.